Hej og velkommen til endnu en video. Jeg blev for nylig interviewet af den borgerlige debattør og meningsdanner Christian Markussen. Vi talte om Facebook, Facebooks censur og om Tommy Robinson. Men inden I får lov til at se interviewet, så gå ind og følg Christian Markussen på YouTube og på Facebook. Han har YouTube-kanalen Idékamp, og den har desværre alt for få abonnenter i forhold til, hvad den faktisk fortjener. Christian Markussen, han laver noget rigtig begavet og gennemtænkt borgerligt indhold. Indhold, som man ikke ser særlig mange andre steder i Danmark. Men lad os rulle interviewet. Godt. Velkommen til dig, Lars Andersen. Du er politisk aktivist og YouTuber. Ja. Og Normalt så kører jeg det her på Facebook, men vi er vist nok begge to banned. Ja, det tyder på det. Jeg kan i hvert fald ikke poste noget. Jeg kan heller ikke svare på beskeder på Messenger, så det er temmelig upraktisk. Ja, og årsagen til, at vi er banned, det er faktisk noget af det, vi skal tale om. Fordi vi skal tale lidt om Tommy Robinson. Og jeg overvejede lidt, at vi ikke skulle bruge hans navn, fordi så ville jeg smide det på Facebook bagefter. Men jeg tænker, det bliver sgu lidt mere ærligt, hvis vi bare bruger navnet, og så, så må jeg sortere Facebook fra i den her omgang. Godt. Der er jo sket det, at ham her, Tommy Robinson, han er jo en, hvad skal vi kalde ham, en højorienteret ytringsfrihedsaktivist, som har gjort sig upopulær i mainstream-medierne og også på Facebook nu. Og han blev i februar, der blev han blokeret. Han blev simpelthen smidt af Facebook og mistede 1,2 millioner følgere, hvilket er mere end Labour Party har i Storbritannien. Så det er sådan, det er rimelig store sager. Men han blev altså smidt af i februar. Og det han, hvad ved du, det er vel ikke så mange, der bliver det? Jeg har ikke hørt om så mange lignende eksempler. Altså Milo Yiannopoulos er en af de andre, jeg kan huske, der også er lidt i samme politiske sfære, som Tommy Robinson er. Ja. Og Alex Jones tror jeg også er persona non grata. Jeg tror faktisk heller ikke, du kan skrive Alex Jones på Facebook. Nej. Jeg har ikke selv prøvet, men jeg tror også, han er i samme kategori af de her farlige personer, som man har valgt at kategorisere dem som. Ja. Og ja, og de er jo så blevet, altså der skal jo alligevel noget til, at man bliver fjernet helt. Altså vi er jo bare banned i sådan, hvad hedder det, karantæne, jeg ved ikke engang, hvad det hedder på engelsk, i deres begreb, men vi har fået karantæne i noget tid. Hvor lang tid har du fået? Jeg har fået en uge fra, er det så i forgårs eller sådan noget, for at lave den her test med Tommy Robinson, hvor jeg egentlig bare skriver, at dette er en ytringsfrihedstest på Facebook, eller en ytringstest på Facebook, og så gik der vel 7 eller 10 minutter eller sådan noget, og så fik jeg et 7-dages ban, og jeg nåede lige at skrive hej til dig på Messenger, fordi jeg ville ja, lige vende det, men der tror jeg, at Messenger banet også i kraft, så nu kan jeg ikke svare på nogen. Jeg har en masse beskeder liggende, og folk tror, jeg er en arrogant idiot, fordi de kan godt se, at jeg læser deres beskeder, men jeg svarer bare ikke på nogen af dem. Nej. Ja, altså jeg kan stadig skrive på Messenger, men det kan være, det er sådan, jeg har kun fået 3 dage nemlig. Og okay. Det kan være, det når man får 7, så ryger Messenger også. Men altså grunden til, at vi nu er banned på det her, altså det er jo det, at der er sket en ny udvikling. Og det er jo, at jeg opdager for en 3 dage siden, eller sådan i mandags, der får jeg en besked fra Facebook om, at et opslag, jeg lavede der i februar, da Tommy Robinson blev smidt af, det var nu fjernet fra Facebook. Og det her opslag, det er sådan et, hvor jeg spørger, jeg prøver simpelthen at blive klogere. Altså, jeg vidste på det andet tidspunkt ikke sådan rigtig meget om ham, det gør jeg heller ikke rigtig nu. Men altså, jeg prøver simpelthen at finde ud af, hvad er det, han har sagt. Fordi der var nogle sådan ret alvorlige påstande, vi lige kan vende tilbage til. Men jeg prøver simpelthen at finde ud af, hvad er det, der er sagt? Er der nogen, der kan linke mig til det her? Er der noget dokumentation for det her? Og det kom der ikke. Men til gengæld så vender Facebook tilbage her 7-8 måneder senere og fortæller mig, at det... Det må jeg ikke. Og det viser sig hurtigt, at det er der jo så rigtig mange, der oplever, inklusive dig. Ja, jeg har hørt om det her forbud før, han er blevet nævnt som den unævnlige. Men jeg har aldrig rigtig selv sådan rigtig gjort noget nummer ud af at prøve at skrive om Tommy Robinson eller noget. Nej. Så det er egentlig først nu, jeg sådan rigtig bliver opmærksom på, at det er sådan helt konsekvent, at man simpelthen ikke må skrive hans navn i opdateringer.
Så jeg tror, det har eksisteret et stykke tid, men jeg ved ikke, hvor lang tid. Men det er i hvert fald nyt, det her med, at folk retroaktivt bliver smidt af Facebook eller får slettet deres opslag. Det har jeg ikke hørt om før, at du skriver om det på Facebook. Og det er i hvert fald en stramning af tidligere tiders Tommy Robinson-politik. Ja, så der er lige blevet skruet lidt op for det her forbud, kan man sige. Ikke? Helt sikkert. Til et punkt, hvor at rigtig mange mennesker begynder at tænke, okay, det er lidt vildt det her. Ja, jeg tror, de løber ind i sådan noget Barbara Streisand-effekt nu. Altså, der er masser, der taler om Tommy Robinson nu på dansk Facebook, som egentlig ikke har hørt om ham før. Og jeg tror også, at både du lavede et blogindlæg på, nu kan jeg ikke engang huske, hvor du blogger, var det Berlingske? Ja, det var ikke blog, det var en kommentar på Berlingske. Ja, en kommentar. Og der er også en rigtig journalistisk artikel på Berlingske nu, og jeg tror også, Lars Bøje Mathisen, han har skrevet noget om det på sin blog. Så det har i hvert fald et modsat effekt lige nu, at der er folk, der får øjnene op for, at Facebook de har sådan en vis politisk bias. Ja, det må man sige, fordi det er vel egentlig ikke noget... Altså, kender vi nogen venstreorienterede meningsdannere, eller på en anden måde, der sådan har oplevet det her? Jeg kan ikke komme på nogen, simpelthen. Jeg tror nok, at jeg har hørt om en islamist-agtigt i USA, der har været udsat for et eller andet, altså at på den her farlige personerliste. Men ellers ikke, nej. Altså, nogle af mine venner prøvede også at skrive andre navne, Breivik og Adolf Hitler og alle mulige andre i den dur. Og de kunne godt få lov til at stå på en Facebook-status, men konsekvent så Tommy Robinson, han bliver slettet, hvis man nævner ham. Ja, og det der jo egentlig også synes jeg er så vildt, altså der er jo både det her med, at det er retroaktivt, ikke? Men jeg synes også, det er ret vildt det her med, at konteksten er... stort set ligegyldigt i hvert fald. Jeg ved ikke, om man kan give ham en sviner og slippe afsted med det. Kan man det? Jeg har ikke set det. Jeg tror, jeg har hørt om folk, der sådan decideret har svinet ham, der har fået lov til at stå, men jeg kan ikke sådan rigtig konkretisere det, eller har ikke noget konkret. Men det virker jo ikke sådan, fordi at dit indslag, det var jo altså, så neutralt, man overhovedet kunne, og det kunne ikke tolkes som en støtte til Tommy Robinson, hvad man nu ellers mener om ham. Så jeg ved ikke, om man overhovedet kan skrive noget om ham, der er slemt nok til, at de lader det stå. Nej. Altså i første omgang, da han røg af, så har Facebook jo begrundet, hvorfor han røg af. Og de har ikke dokumenteret det, men de siger blandt andet nogle ret vilde ting, han har skulle have sagt. Blandt andet sådan noget med, at opfordre til vold mod muslimer, og endnu værre, at de skulle halshugges. Altså man skulle halshugge folk, der fulgte Koranen, ikke? Altså muslimer. Ja. Og det er jo... det er jo også en ret ekstrem udtalelse, og det er også derfor, jeg blev så nysgerrig på, jamen, hvor gør han det, fordi det havde jeg aldrig set før. Og jeg vil sige, til dags dato er der ikke nogen, der har produceret en dokumentation for det, hverken hans følgere, eller hans modstandere, eller Facebook selv. Så jeg er lidt tvivlende over for, at lige præcis den der påstand holder. Jeg har i hvert fald ikke set noget. Ja, jeg skal heller ikke slå mig ned som nogen særlig Tommy Robinson-ekspert, men jeg stoler i hvert fald på, at hvis han havde sagt det, så havde han siddet i fængsel nu, og det havde været meget, meget store nyheder i de store engelske dagblade. Og jeg har aldrig set nogen beviser for det heller, men bare det, at der ikke har været konkrete artikler, der ikke har været en mediestorm omkring, hvis han havde sagt, at man skulle hugge hovedet af muslimer, der følger Koranen, så er jeg sikker på, at jeg vil have hørt om det. Så bare sådan den indirekte indikation gør, at jeg har meget, meget svært ved at tro, at han på noget tidspunkt har sagt det. Og det, jeg kender om Tommy Robinson, der er han alligevel, han er jo så snu, nu får man det til at lyde, som om han er en slem, snu person, men han er jo så begavet, så kan vi sige, at han siger jo aldrig de her ting, altså aldrig noget, som jeg har hørt. Han er jo, når man hører ham tale, er han faktisk relativt moderat i sine udtalelser. Så der er sådan en misforhold imellem, hvad medierne siger, han er for en, og hvad jeg egentlig kan se, at han siger i alle de live interview, jeg har set med ham, og alt det materiale, han har lagt ud. Så jeg har utrolig svært ved at se, at det skulle være sandt. Ja, altså, det jeg også tænker, det er, hvis han havde sagt noget lignende, en ting er, at han ville ryge i fængsel, men hans modstandere ville jo for helvede også have produceret noget dokumentation for det her, ikke? Altså, og det ville også få sådan en som mig til blankt og afsige ham, altså hvis han havde lavet sådan en konkret opfordring, ikke? Og det var også derfor, jeg var så nysgerrig på det. Men det man så kan sige, det er,
lad os så sige, at han har rent faktisk gjort det her. Selvom vi ikke har nogen dokumentation for det, men lad os sige, at han har. Så er det vilde jo nu, at vi kan ikke få lov at drøfte det her på Facebook. Altså, vi kan ikke tale om blokeringen af ham, og drøfte det sådan på et saglig vis, men vi kan heller ikke tale om ham, eller hvad han har gjort osv. Og det er jo der, det begynder, at kæden den simpelthen hopper af, ikke? Altså den rationelle debat og samtale, den bliver simpelthen kørt over. Ja, det er temmelig problematisk, hvis man siger, at man driver en platform, hvor man skal kunne dele information, og man skal kunne tale om ting, også kontroversielle ting måske. Det ved jeg ikke engang, om Facebook egentlig mener, man skal kunne. Mm. Men i hvert fald, altså, det er jo sådan, at der vil så være ting i historien, man lige pludselig ikke kan debattere. Altså, der er bare ting, der er lukkede kapitler, om det så er folkemordet i Armenien, eller det er jødeforfølgelser, eller om det er, der er slået 6 millioner jøder ihjel, eller der er slået 5,9 millioner jøder ihjel. Altså, at man bare ikke kan debattere visse emner sådan fuldstændig konsekvent, det er et problem. Ja, og det der jo også er problemet her i dag, i særlig grad i Danmark, men jeg tror også mange andre steder, men særlig grad i Danmark, der har Facebook jo reelt monopol på den politiske debat, på sociale medier i hvert fald. Ja, altså, der er lidt små platform, men Twitter har nok noget, Snapchat, sådan nogle ting, men Facebook sidder på en ufattelig stor del af meningsmarkedet i Danmark, altså. Jeg tror, der er mange, altså, hvis man tog Facebook fra en dansk avis, det ville jo stikke dem enormt i forhold til at komme ud med deres budskaber og sælge deres produkt. Så ja. Ja, og det som man jo også tænker lidt, det er, altså, hvad er næste skridt, ikke? Altså det der med, at man er på en eller anden måde, altså det er suverænt Facebook, der styrer, hvem er det, der er ind, og hvem er det, der er ude. Og så snart man er ude, jamen så er man simpelthen så er man færdig. Det er jo en utrolig magt, de har. Ja, helt sikkert. Og jeg tror heldigvis, det den positive side af det her, hvis man skal finde nogen, det er, at det sandsynligvis skubber til deres monopol. Altså, at vi er i internettets alder nu, hvor vi var i 20'erne i forhold til store virksomheder, Standard Oil og hvad de hedder alle sammen, at der var en periode, hvor der egentlig var næsten reelle markedsmonopoler, men de blev brudt på et tidspunkt. Og det tror jeg godt, at det ting som det her, det kan hjælpe til med, altså at bringe os ud af 20'erne, om man så må sige, i internettets forstand, at der på et eller andet tidspunkt bliver en efterspørgsel på noget andet, hvor folk også kommer til at være. Så jeg tror ikke, at Facebook har samme monopollignende status om 5-10 år, eller måske endda bare om 1 år. Jeg ved ikke, nogle gange går tingene også meget hurtigt. Lige pludselig. Så det tror jeg helt sikkert, at ting som det her, det vil kunne hjælpe med at få folks øjne op for, at vi har brug for at have nogle mindre monopollignende tilstande på de sociale medier. Ja, vi kan lige prøve at vende tilbage til alternativer på et tidspunkt. Men et af de problemer, jeg ser også, det er jo det her med, at det er lige sådan prøvet at kort at ridse op, det er, hvad er det næste skridt, ikke? Altså, vi har jo sådan en som Paludan. Ja. Han er jo også blevet blokeret adskillige gange på Facebook. Og det er jo ikke utænkeligt, at han på et tidspunkt, hvis han fortsatte med sit virke, og måske også hvis det gik internationalt, noget af det han lavede, at han kunne være sådan en, man ikke kan tale om. Og så har vi altså en situation i Danmark, hvor vi har en politisk figur, som skal vi sige, har en eller anden form for betydning i demokratisk forstand i Danmark, og i det politiske danske verden, ikke? Som vi lige pludselig ikke kan tale om. Ja, præcis. Og en figur som Paludan, retorisk, der er han jo meget skarpere, værre, eller hvad man skal sige, end jeg har set Tommy Robinson være. Så man kan sige, at hvis man dømte ham ud fra de standarder, så er han jo en oplagt kandidat til at være persona non grata på Facebook. Og det tror jeg, folk vil have svært ved at finde sig i, at man ikke kan debattere ting, der sker lige om ørerne på dem på en platform. Det er bare dårlig forretning, vil jeg tro. Ja, og så ikke engang analyserende eller nysgerrig. Ja, ikke engang det udskamme eller tale om eller søge information om. Intet som helst. Det er bare et stort sort hul, man falder ned i, hvis man kommer på den her side af det. Og jeg tror altså, sådan lidt længere ned ad stigen, der kunne jeg måske endda forestille mig, at bare en person som mig kunne ryge i. Altså, jeg har jo haft mine kontroverser med YouTube, og de har slettet forskellige videoer, der næsten alle sammen handlede om Rasmus Paludan. Så man kan også forestille sig, at man tænker, at jeg er for kontroversiel, eller
De mener, jeg er for racistisk, hvilket jeg ikke er. Men det kunne de sagtens frame mig som. Så jeg tror, der ikke er nogen, der er nogen, der er sikre som sådan, hvis man først begynder at gå ned den her vej. Nej. Hvad siger du, du har fået fjernet videoer fra YouTube? Ja, jeg har fået fjernet 3 videoer, og de handlede alle sammen om noget Rasmus Paludan, om noget, at han har gjort og sagt, for eksempel, at han var ved at komme i Folketinget. Der har jeg fået fjernet en video for diskrimination, fordi jeg egentlig bare har vist nogle af de videoklip af uroligheder på Nørrebro og forskellige uhensigtsmæssige opførsel blandt nogle indvandrermænd. Og jeg mente egentlig, at det var sådan supert nok, det jeg lavede, men det blev altså slettet, og jeg fik begrundelsen, at det var på grund af, at jeg diskriminerede imod befolkningsgrupper, eller spredte organiseret had, eller hvad de nu ynder at sige. Du viste ikke de hvide optøjer? Hvilke hvide optøjer? Ja, okay, ja, præcis. Hvad hedder det? Ja, hvad ser du? Ser du andre problemer ved det her? Altså at man gør det her. Altså, hvad for nogle problematikker er der? Der er det her med glidebanen, og så er der selvfølgelig det her med, at vi bliver simpelthen dummere af det. Altså, vi kan ikke søge information. Nej, jeg tror, vi to måske ser lidt forskelligt på ting, fordi jeg mener jo ikke, at det er en principiel krænkelse af nogen ytringsfrihed, heller ikke selvom de har det her de facto markedsmonopol. Mm. Så jeg er egentlig, skal man sige, quote on quote, glad for, at sådan noget begynder at ske nu her, fordi det kommer helt sikkert til at skubbe til folks opfattelse af de platforme, og så tror jeg, at det kan løse sig af markedets vej, og ikke af lovgivernes vej, for jeg er ikke et sekund i tvivl om, at der er kræfter, der arbejder på, og politikere, der gerne vil have fingre i Facebook, og gøre nogle ting ved dem, for at få dem til at markere ret, om man så må sige. Og jeg vil også gerne have dem til at markere ret, men jeg har ikke lyst til at bruge lovgivningsmagten til at opnå det. Nej, jeg har blandt andet lige for en halv time siden set, at Pernille Vermund, hun flirter med ideen. Altså hun har ikke nogen løsninger, men altså hun åbner ligesom posen op og siger, det er altså alvor, det her. Ja, præcis. Altså, og politikere, de har et værktøj, og det er en hammer, og det er selvfølgelig sådan, de ser deres problemer som søm. Mm. Så hvis de skal løse det, så bliver det lovgivning, og det tror jeg ikke er særlig godt, fordi så er det politikerne, der har magten lige pludselig over de sociale medier, og dem vil jeg, altså selvom jeg ikke er særlig glad for Mark Zuckerberg og ikke stoler særlig meget på ham, så stoler jeg dog mindre på, at politikerne de kan holde sig i ro i forhold til at regulere de her ting. Mm. Så jeg tror, i min optik, og det kan man være uenig med, så kan vi godt komme til at gå fra asken til ilden, hvis det bliver sådan en politisk kampplads i forhold til lovgivning i hvert fald. Mm. Ja, altså jeg ser det jo heller ikke altså grundlæggende som ytringsfrihedskrænkelse. Altså jeg forstår jo godt det her med, at Facebook kan gøre, hvad de vil. Altså det er deres platform osv. Men jeg anerkender også bare, at vi har en meget særlig situation med Facebook i Danmark. Om man så bare skal sige, at det er bare ærgerligt, og så håbe på markedet, eller om der skulle være en eller anden form for regulering. Jeg synes det er i hvert fald, det er en interessant samtale at have. Altså, fordi der bliver jo reguleret mange ting, at du formentlig imod al regulering. Men det er jo ikke usædvanligt, at man regulerer noget, og man kan jo også, hvad skal jeg sige, dreje på små knapper. For eksempel bare, at en krænkelse skal overskride dansk lovgivning, for eksempel. Altså, det er jo en relativt lille ting. Ja, der er der helt sikkert ting, man ville kunne gøre, der ikke er så drakoniske og totalitære, som jeg går og frygter. Og jeg forstår udmærket argumentet, og jeg kan også godt se problemet, og hvor det lander henne, det er et virkelig interessant spørgsmål. Mm. Ja. Ja, altså, har du nogen fornemmelse af, hvordan stemningen er andre steder, altså for Facebook og sådan noget? Altså, er det, altså... Jeg synes, jeg ser på, altså på amerikanske, engelsksprogede medier, at der er mange pundits på højrefløjen, den sådan værdipolitiske højrefløj, der rigtig gerne ser Facebook reguleret af den amerikanske stat. Mm. Fordi at de argumenterer jo for, at jamen, Facebook er jo ikke det er jo ikke et privat firma, fordi de får så mange fordele i forhold til statsmagter og skattefordele, og at de nogle gange må være redaktører, og andre gange må de bare være en platform, og det kan de sådan danse lidt rundt i, uden rigtig at tage stilling til, hvad de egentlig er, de to ting. Så der er mange, der kan argumentere for, og man kan lave mange argumenter for, at de er sådan en proxy statslig
tjeneste, fordi de læner sig så kraftigt op af forskellige privilegier, de kan få af statsmagterne. Men på den anden side, så forstår jeg også godt Facebook, altså at når Angela Merkel, hun har et kammeratligt møde med Mark Zuckerberg for eksempel, og siger, ah, du skal nok lige se på det her, så forstår jeg godt, at Facebook får sved i håndflader, og så tænker, uha, når statsmagterne begynder at ville gøre ting, så må vi også hellere rette ind og gøre, hvad de vil, fordi ellers så ødelægger de vores forretningsmodel, eller lukker ned for os i Tyskland, eller England, eller hvor det nu er. Så det er sådan en mangefacetteret problemstilling, hvor Facebook også er under pres, fordi selvfølgelig er de nok temmelig venstreorienterede, altså liberal i en amerikansk forstand, men de er også under et stærkt pres fra dem, der vil regulere dem, og det ved de jo godt, at hvis de ikke gør noget som helst, og de bare lader Facebook blive til 8chan eller 16chan, eller hvilken chan vi nu er nået til, så kunne der nok godt ske dem et eller andet hæsligt. Så ja, det er en svær situation. Ja. Men altså, du har... Altså, tror du, eller håber du bare, at det her fører til, hvad skal vi sige, markedskræfterne, der overtager? Altså, min indre anarkokapitalist, han er jo meget stærk i troen. Så jeg tror på, at markedsmonopoler på et eller andet tidspunkt bliver brudt, når folk bliver trætte af de services, som de monopoler, de har, og de forpligtelser, de så ikke opfylder, eller ikke forpligtelser, eller de i hvert fald ikke lever op til folks, til kundernes idéer om, hvad de burde levere. Ja. Så jeg tror, at det vil ske, men jeg kan selvfølgelig ikke være sikker på, hvornår. Altså, det vil da sagtens have overvis med de her monopollignende tilstande, fordi at netværkseffekten ved Facebook er så stor, at selvom der er alternativer, der sådan teknisk set fungerer udmærket, og det er der jo, så er der bare ikke folk på dem. Altså, jeg har da også profiler på Minds og Gap og BitChute og jeg ved ikke hvad, men fælles for dem alle, det er, jeg får 5 views på mine ting, hvis jeg poster ting derinde. Ja. Så folk siger til mig, om du kan bare flytte platform, og det skal du også, fordi at du er jo mod Facebook eller YouTube. Men altså, jeg vil jo gerne ud til folk, og det kan bare ikke lade sig gøre, hvis jeg ikke er på de store tech-platforme, desværre. Nej, og sådan har jeg det også, og det er jo sådan, alle har det, men jeg må indrømme, at de sidste par dages mishandling, de har pisset mig af. Altså, det må jeg sige. Altså, jeg er jo stadig fanget i det. Altså, det må jeg jo indrømme. Men jeg kan godt se, at det er ikke sjovt, det her. Og hvis det fortsætter eller eskalerer, altså, så holder det jo ikke. Nej, men jeg tror næsten, vi skal ønske os, at det eskalerer, og det får så meget pressedækning, det overhovedet kan få. For der kommer til at ske et eller andet. Om der så kommer til at ske noget slemt eller noget godt, det er ikke så godt at vide. Men det er en naturlig udvikling. Altså, der skal ske noget. Og det er jo ikke, det er ikke nok, der bare er alternativer umiddelbart. Men har du hørt om ThinkSpot? Ja, det her Jordan Peterson drevne, om det så, jeg ved ikke engang, om det er en slags YouTube, eller det er en slags Facebook. Det ved jeg heller ikke, fordi det er jo ikke åbent endnu, men det er sådan, jeg tror, det er tænkt som en slags Facebook, men formentlig er der vel noget video-funktionalitet også går ud fra, men jeg ved det ikke. Ja, og jeg vil håbe, at der var sådan store spillere, der kunne give det en ordentlig start, der kunne spare gang i et eller andet alternativt. Fordi det er ikke nok at lave det tekniske. Altså, jeg har hørt af mange, der, jeg vil lige producere en alternativ til Facebook, eller vi skulle lige lave et eller andet. Og de tænker bare ikke på den netværkseffekt, der også er. Så selvom du laver noget, der egentlig er bedre rent teknisk, så kan du ikke få sparket det i gang ved bare at udbyde det. Fordi folk er, hvor folk er, og det er jo sådan lidt høn og ægget effekt, altså man gider ikke flytte over, hvis ens venner ikke er der, og ens venner gider ikke flytte over, hvis man ikke er der, så det er en svær situation. Ja, det skulle virkelig være, og det er jo der, hvor det også bliver muligt. Det skulle være sådan noget med, at det ikke, de 10, 20, 50 største folk rykkede over, og man samtidig også, mange af dem ville jo også være folk, der havde et finger inde i mediebranchen, ikke? Og så rykkede dem også over, ikke? Altså det skulle være sådan en nærmest en masse exodus, før det kunne lade sig gøre. Ja, det skulle være sådan nogle rigtig store YouTuber. Jeg tror, PewDiePie, for at hive ham ind i sådan en politisk debat, han promoverede vist på et tidspunkt et eller andet, var det en konkurrent til Twitch eller sådan noget.
en eller anden torrent-baseret eller mere decentral ting. Men sådan nogle kæmpe spillere, de ville godt kunne trække folk over, vil jeg tro, fordi de har simpelthen sådan en stort brand, som folk gider at se. Ja. Så jeg tror, hverken du eller jeg sådan rigtig for alvor vil kunne hive folk over. Det skal være nogle kæmpe store spillere til at lokke folk til noget alternativ. Jo, og så er det igen, så er det jo internationalt, ikke? Altså, Danmark er sådan en lille hyggelig andedam, ikke? Og vi har det sgu meget godt med vores Facebook, og alle vores politikere er der, ikke? Nu siger jeg vores, det kan du nok ikke lide. Det er bare en talemåde, jeg kan godt leve med det. Hvad hedder det? Og de er der alle sammen, ikke? Og man kan i vis omfang komme i kontakt med dem osv., ikke? Så det, der er jo rigtig meget, der faktisk fungerer. Og derfor tror jeg... Det er en fantastisk platform. Ja, altså, det er det. Jeg synes også, at selvom der er alle de her problemer, så er vi stadigvæk bedre stedt nu med Facebook end uden Facebook. Trods alt. Ja. Jeg ville jo ikke have kunne eksistere altså sådan i en politisk aktivistisk forstand uden Facebook og nu YouTube. Mm. Så man skal også tænke på, at det faktisk, at selvom det er besværligt og de er nogle idioter, så er vi jo faktisk bedre stedt nu end vi var før. Der er også folk, der kommer til at sidde og se det her, forhåbentlig på nogle af de store platforme. Ja, vi er heller ikke værre stedt end det, heldigvis. Nej, altså, men så er det jo, vi må håbe på, eller at det bliver endnu værre, fordi så kan det jo være, og jeg kan godt føle tanken, ikke? Altså, så tvinger det nærmest folk væk, ikke? Altså, hvis jeg havde et alternativ, altså, så var jeg væk. Altså, jeg er simpelthen så fucking pissed off over den adfærd. Jeg kan smule lige folde det ud, fordi det der jo så skete, da jeg fik blokeret min, eller slettet min ting, og så klager jeg jo, ikke? Det hvad satan. Så ja. Klager jeg over det, og så skriver de tilbage, at nej, vi tog fejl, det er rigtigt nok, du har ikke brudt vores community standards, og så tænker jeg jo fedt, men jeg er stadig blokeret. Ja, og det er ligesom at få en benådning, bare ikke at blive lukket ud af fængsel. Ja, det... Du får brevet, men du bliver bare ikke slukket ud. Lige præcis, ikke? Og så gør det jo, det gør jo nas. Altså, det er jo, jeg kan jo i virkeligheden, så kan jeg jo bedre leve med, at de sletter et 8 måneder gammelt opslag, end jeg kan leve med at blive blokeret, ikke? Så det er sådan det, at det er lidt underligt plaster på et meget åbent kødsår, at jeg alligevel ikke har gjort noget galt, men du får lige fængselsstraffen. Jeg har ligesom lidt analogt, jeg fik jo også, jeg har jo haft nogle vanskeligheder med Danmarks Radio, selvvalgte vanskeligheder, om man så må sige. Også nu her, hvor jeg har lavet, mens jeg har lavet YouTube, jeg lavede et længere indslag, hvor jeg kommenterede på et deadline-indslag, jeg synes var tåbeligt. Så jeg tog en tredjedel af Deadlines udsendelse og lavede en video, der var 42 minutter lang, og jeg tror måske, at jeg har 12 minutter af de 42 minutter været mine kommentarer til deres udsendelse. Mm. Den blev i hvert fald copyright-striket af DR, fordi de mente, at jeg gjorde brug af deres materiale på en måde, som var i strid med ophavsretten. Mm. Og det påklagede jeg til YouTube, og der gik lidt tid, og så sendte YouTube mig så en e-mail om, at vi tog fejl, vi har genoprettet din video på et nedenstående link, men stadigvæk, og også i dag, når jeg trykker på linket, så står der stadigvæk, at den er blokeret af ophavsmæssige årsager. Så det er sådan lidt sjovt, at man siger, at du har ret, men du får ikke en ting tilbage. Nej, og det er faktisk en af de ting, jeg godt kunne tænke mig at konfrontere det her Facebook med, fordi de har udtalt sig til Berlingske, at det var den artikel, du nævnte før. Der har været et eller andet interview med de nordiske repræsentanter. Og det er faktisk et rigtig gakket interview, som jeg kan anbefale alle at læse. Hvor blandt andet, at sådan Tommy Robinson bliver sammenlignet med Ratko Mladic, som er krigsforbryder og er dømt for crimes against humanity. Ja. Og det er ligesom det der sammenligningen ligger. Men derudover så bliver de ikke konfronteret med det her, den her problemstilling med, at man faktisk bliver frikendt, men stadig er blokeret. Ja, og jeg ved ikke, om det er noget bevidst. Det vil jeg næsten gætte på, det ikke er. Jeg tror, det er en eller anden form for teknisk eller menneskelig fejl, håber jeg. Og jeg har ikke engang læst den artikel, som jeg selv refererede til, og som du så har læst. Den har banet betalingsmur, og jeg har simpelthen ikke nændet at bruge mine penge på Berlingske Tidende. Men det er godt nok vanvittigt, at... Det er den dur, han bliver sammenlignet med, altså med krigsforbryder i, han var serbisk krigsforbryder, ikke også, der i midt-90'erne, og stod for noget etnisk udrensning og sådan noget. Sådan lidt små ting.
er sådan nogle, bitte ting, og jeg ved ikke engang, om man må godt nævne... Ej, jeg kunne forestille mig, at hans pointe er, at ham kan du heller ikke nævne. Nå, ham kan man heller ikke nævne. Nå, okay, der er andre mennesker, man ikke kan nævne. Okay. Hvilket også er tosset, ikke? Altså, at vi ikke kan drøfte ham og hvad han har gjort, ikke? Ja, altså selv ubehagelige ting og begivenheder og mennesker er jo en del af historien, og hvis man ikke kan tale om det, så kunne man jo godt argumentere for, at man ikke kunne forhindre det at ske igen, hvis man sådan skal løfte sig op på et helt absurd plan. Så ja, det er gennemgående fuldstændig vanvittigt. Ja, og det er det der interview også. Altså, de æder den bare og siger, jamen det er sådan der. Vi blokerer folk, og vi sletter folk, og ja, vi passer på minoriteter, og det er vigtigere end ytringsfriheden. Jeg tror næsten, at det bliver sagt ordret, men det kan godt være, at det er min fortolkning. Bliver repræsentanten fra Facebook, det er et dansk navn, så vidt jeg husker, ikke? Anders something, bliver han spurgt, om han kan kvalificere de her udtalelser, som han mener, Robinson, nej. Han har... Nej, okay. Nej, og det tror jeg heller ikke, de vil. Altså, jeg tror heller ikke, de kan. Det er jo sådan en ting, man også, synes jeg, med rimelighed faktisk kunne kræve, ikke? Altså, hvis du fjerner nogen, som har 1,2 millioner følgere, og jeg er med på, Facebook er privat, og de skylder i princippet ikke nogen noget, men jeg tænker alligevel, at hvis man fjerner nogen på den måde, fra den ene dag til den anden, så kunne det da være flink lige måske at linke lidt mere konkret til at sige, at det er det her opslag. At de er sådan en, de er sådan nogle Judge Dredd-karakterer i deres eget univers, hvor de kan gøre slemme ting med folk og eksekvere det uden at kvalificere det over for nogen som helst. Ja. Og set fra deres eget synspunkt, sådan rent markedsmæssigt, altså det er også en dårlig beslutning, tror jeg, fordi folk mister jo tilliden til, at de kan håndtere den platform, de bestyrer. Hvis de nu havde nogle interne retningslinjer, eller de spurgte myndighederne om, eller de bare rettede sig efter myndighedernes domme om, hvem der havde troet hvem og sådan nogle ting, så tror jeg, de kunne opnå meget mere respekt i forhold til, at folk de rent faktisk udelukkede. Men når de gør det på den her George Strait-agtige måde, så de mister jo virkelig den folkelige opbakning, i hvert fald fra langt de fleste mennesker, der ikke er sådan helt ombord med politisk korrekthed. Jo, og det, igen, som jeg også nævnte før, ikke? Altså hvis de kunne producere en video eller en tekst, hvor i han siger, at han synes, man skal gå ud og halshugge folk, ikke? Muslimer. Så ja, ville, det skal så... du sige, fordi der er deepfake-teknologien, den er begyndt at være rigtig god. Det er rigtigt. Hvis de kunne producere sådan en, og den var ægte, ja. Altså så ville jeg jo stå af. Men det ville jeg også, og det ville mange andre også. Lige præcis, ikke? Og altså, det ville være godt, hvis de gjorde det, men i stedet for så står jeg nu af på Facebook. Ja, det har en utilsigtet konsekvens, og det er ligesom, at mange af de her lidt politisk korrekte typer, de er ret dårlige til at gennemskue sådan noget PR, altså at se de utilsigtede konsekvenser af det, de laver, fordi det kommer helt sikkert til at bide dem i røven på et tidspunkt. Men jeg ved ikke, om de er bare sådan en magtfuldkommenhed, at de er vant til at have ret, og de er vant til at være de gode, og så ser de ikke kritisk på deres egen agerende. Det må være sådan noget, på en eller anden måde, uden at jeg er psykolog, men det er en dårlig beslutning fra dem, og også rent indtjeningsmæssigt på sigt. Ja, altså det er jo, ja, det er den mekanisme, du beskriver, det er jo det samme, der skete med Paludan, ikke? Altså det her med, at man er Mimi Jakobsen, der går ud og nu vil sagsøge ham, for eksempel, ikke? Det er jo bare valg på hans mølle. Altså, han kunne, ja, ikke, han helt, kunne ikke bede om noget bedre. Nej, i forhold til de indvandrere, der har lavet vrøvl med Paludan, altså... Det er jo hans bedste venner. De er hans bedste venner i hele verden. Han skulle sende dem blomster og alle mulige andre gaver. Fordi det er jo dem, der skaber de her ting. Og Barbara Streisand-effekten, det var den her gamle historie med, at Barbara Streisand, hun fik taget nogle billeder fra et fly, tror jeg, af sin store grund i Malibu eller sådan noget lignende. Mm. Og det var hun super utilfreds med, så hun begyndte at sagsøge og skabe sig over for dem, der havde taget billederne. Og i internettets tidsalder, der slipper man altså ikke godt for sådan noget, fordi at naturligvis, hvad der kunne være en lille bitte sag om nogle billeder, der blev taget fra et fly, som hun ikke var særlig interesseret i, kom ud i offentligheden, det blev nu bare til memes, og det blev spredt vidt og bredt, og hun blev udsat for noget, der var meget værre, end hun egentlig lagde op til at starte med. Ja. Lige en sådan sidste ting, jeg synes, vi lige skal runde af i forhold til, hvor stor en magt det er, det her. Det er jo det her med, en ting er, at de Facebook kan blokere og smide folk af. Men de kan jo,
det her med, at når de så også sådan dobbelt også kan forhindre, at vi kritiserer det. Altså, de kan sådan på en eller anden måde, de kan skjule det, de gør. De kan gøre noget, som vi mener er forkert, og vi har faktisk ikke midlerne eller muligheden for, medmindre de etablerede medier går ind i det, så har vi ikke mulighed for at kritisere det. Så det er virkelig, virkelig magtfuldkommenhed. Ja, de sidder med en super, super stor magt, fordi man kan selvfølgelig godt komme udenom det på alle mulige måder og bytte ord ud med nuller og sådan nogle ting. Men ja, men hvad bliver det næste? Og det er vi ikke rigtig sikre på. Og vi er heller ikke langt fra, at de også kan regne nuller ud og punktummer og sådan nogle ting med. Nej, med sådan noget AI og ting, ja. Og altså, der er mange muligheder for at kunne slette sådan noget også. Og det skal vi være lidt bange for, og noget forsigtigt med, ved at tro. Ja, det tror jeg også. Godt, jamen Lars, så vil jeg sige mange tak, fordi du var med her. Jeg håber, det kan være, at vi finder en anden anledning, forhåbentlig uden vi er blevet blokeret begge to. Ja, lad os håbe det. Godt, tak for det.